Kære forældre, mit navn er Alberte, og jeg er 17 år gammel. Og mit navn er Carla, og jeg er også 17 år gammel, og vi bruger rigtig meget vores tid på de sociale medier. Jeg har Facebook, Instagram og Snapchat. Og det har jeg også. Jeg bruger rigtig meget de sociale medier til at se, hvad mine venner laver. Se, hvad kendte folk laver, og se, hvad der sker rundt om i verden. Jeg bruger også rigtig meget til sådan at holde kontakten med nogen, man måske ikke får set lige så meget, som man gerne vil, og så se, hvad de går rundt og laver. Og for os fungerer de sociale medier, som de skal. Men vi ser desværre en stigende tendens til, at folk bliver udsat for had på de sociale medier. Generelt, der synes vi sådan ikke, at forældre de skal være venner med deres børn på Facebook og de sociale medier generelt. Medmindre det er barnets eget ønske. Hvis du har givet dit barn lov til at være på de sociale medier, så må du gå ud fra, at dit barn er gammel nok til at kunne opføre sig ordentligt. Men før dit barn kommer på de sociale medier, synes vi, at du skal tage en snak med dit barn om, hvilke konsekvenser der er